Ja. Hold da op. Og endelig på at høre Rising Warrior. Dr. Bogøl der. Mega hit. Hold da op. Jeg har kørt den hele tiden. Altså, jeg sætter dem på den der replay, og så spiller jeg bare Hele tiden. hele tiden. Jeg er med lidt træt af nu. Men Det er godt nok grønt, hva'? ja, har du set rød læderstue? Ja, det jeg synes, den ser da lidt... Der er lige en der fri. Den, du har set døren, den er lidt skrøbelig. Man skal sådan lige, det var derfor, så holder vi den. Det er nu godt, at man er galt for en Lars. Jamen, jeg mener, det var lige under de 30 kilo. Jeg synes, det er godt nok lækkert. Jeg har ikke sagt det. Det ser lidt skidt ud. Altså, det er bare fordi, at det er lækker lader. Det er 1500 klassik. Jo. Okay, ja, det er også god klassik. Jamen, det er en klassiker på Men mange måder. det er bare fordi, jeg har hørt om nogen en gang, som kørte i sådan en lader, og så var de faktisk ret mange i den lader, fordi jeg var til fast lavnefest. Og så lige pludselig så holdt de ved Kroager Kirke, tror jeg det var. Og lige pludselig så begyndte den der lader at koge. Det sker så aldrig for mig. Det sker ikke den her. Så sendte Lars sin mindste bror ud for at hente vand til noget idrætsfest, og de grinte af ham, den lille bror der. Jamen, det var fordi, I var klædt ud, ikke også? Jo, jeg er lidt klædt ud. Nej, det skal ikke for mig. Nå, men den er godt nok lækker. Ja. Og lækker anlæg, altså. Ja, det må man bare sige. Og jeg er sådan lige... Så der har været nogen, der siger, måske skal gøre så lidt ved det, men jeg har været rundt, og jeg vil sige, at tag skal ingenting gøre ved, det er helt sikkert. Okay. Det er godt nok også værd. Jo, det er godt på tag. Ellers lækker vogn, da. Jo. Ja, tillykke med den der. Jamen, tak skal du have. Ja, tak. Så er vi lige skub. Jo. Ja. Ja, den lå lidt kort. Altså det er fordi, at det var før jeg mødte Jette. Og dengang gik jeg også vanvittigt meget op i min have. Og jeg tager lidt billeder med herfra i aften, hvor jeg skal lige lidt fra, så I selv kan se det. Nogle gange skal man rigtig langt væk for at kan danse et overblik, sådan her. Men det her, det er så her, hvor vi har sået mælkebøtter. Og det er gået utrolig godt. Ja, og her er vi faktisk, det er lidt et projekt, hvor man ligesom prøver at lade det gå tilbage til naturen. Og det er noget, som Ryge han gør mig i, og det... Ja, prøv at tage den næste. Ja, og her, der har vi så lavet en hul. Hvor man kan gå ud. Ja, så jeg er rigtig glad for min have her. Det er. Ja, jeg er jo flyttet sammen med Jette, og vi har fået fin have. Som I ved, så går jeg meget op i detaljer på min dejlige have. Den er japansk inspireret, og vi har nogle japanske sugitugi planter, som jeg går meget op i at pleje. Og lige sådan, hvis du tager det næste, så når der er noget, for eksempel, I kan se, at vi har meget grus i vores have. Og når det er sådan, der har været folk på besøg, når de lige er gået igennem gruset, så går jeg lige efter og river. Fordi det skal se ordentligt ud. Det gør jeg meget op i. Gruset skal være revet. Og så vi ser de der Floriditas hække og buske og de Mulitaku
blomster, som er derovre. Dem har jeg selv plantet, og de skal have vand 28 gange om dagen, og det står jeg selv for. Og lige sådan, så skal de også klippes 12 gange om ugen, og det ordner jeg selv. Faktisk, når jeg ikke arbejder eller sover, eller er sammen med mus, når hun har lavet mad til mig, så er jeg i min have. Så det betyder meget for mig, min have, og den skal se godt og velplejet ud. Her er et billede igen fra vores have, og I kan se, at der er ikke en gren, der må sidde forkert, så er det i hvert fald fordi, at jeg har været syg eller et eller andet. Så det går vi meget op i, ja. Eller det går jeg meget op i. Nu er sådan en af de største kendetegn ved før og efter Lars. Det er jo især hans påklædning. Hvor man siger, der er kommet lidt mere stil på drengen. Og det er ikke kun det. Det er også noget med, at han går ikke og fryser længere. Altså for ganske få år siden, så var det jo sådan en t-shirt, der var ret kort. Og så en skinjakke. Og det var sådan set året rundt. Og mod i dag, når det er koldt, så har Jette jo lagt hue, halseklæde, handsker, lange underbukser, og så en forwardjakke. Jamen det er rigtigt. Er det nu, vi skal have en sang? Ja, vi skal da have en sang. Ja, vi skal have en Skal have en sang? Vi laver en sang. Jeg vil lave en sang. Og Det er fantastisk. og det er fordi, den er rigtig svær at synge. Så det er de altid de sange, vi får lavet. Så derfor så vil vi gerne have jer til at synge med. Og det er jo med Rasmus. Og hvis I kender sangen, så må I måske... Du må meget gerne synge med. Ja. Så omkvædet prøver vi ligesom at støtte op også. Og man skal synge lidt højt, for Rasmus han synger også med. Ja, han synger også. Ja, Rasmus der skal med. I klar.
Så har vi valgt at lave lidt afveksling, så vi har det lidt seriøst alle sammen af søskende. Og så tænkte jeg, så skal jeg finde på noget klogt. Og så fandt jeg et citat af Karen Blixen. Og hun har skrevet, Gud skabte først, men det er ligesom når jeg skriver, man har brug for en plade. Så jeg må sige 5 linjer, så... Men jeg er rigtig glad for, at du kom i vores familie. Og Lars er lidt forvejen, så er han også glad for. Men jeg fandt et andet digt, der handler om kærlighed. Og det er noget, jeg ønsker, at I skal tage til jer og tænke over det og passe på det i jeres liv fremadrettet, fordi vi ønsker også rigtig meget, at I får et lykkeligt liv sammen. Det hedder Så tag mit hjerte. Så tag mit hjerte i dine hænder, men tag det varsomt og tag det dit. Det røde hjerte, nu er det dit. Det slår så roligt, det slår så dæmpet, for det har elsket og det har lidt. Nu er det stille, og nu er det dit. Det kan såres, og det kan sejle, og det kan glemme, og det kan glemme tit, men glemmer aldrig, at det er dit. Det var så stærkt, så stolt, mit hjerte, det sov og drømte i lyst og leg. Nu kan det knuses, men kun af dig. Så det vil jeg bare sige, at vi har noget meget smukt sammen, på det. Vi holder rigtig meget af jer. Yes, jeg vil også lige sige lidt på vegne af min kone Hanna og mig. Og jeg vil have citeret et digt af Ove Ditlevsen, som vi alle sammen kender. Men det har jeg glemt, så derfor så siger jeg bare, hvad jeg lige har på hjertet, og hvad vi har på hjertet. Lars, igennem mange år, der har jeg kendt dig som den bror, der altid var meget hjælpsom. Hvis jeg kørte tør for benzin, eller hvis jeg manglede lift ned og se Esbjerg, fordi jeg ikke selv kunne køre, så kørte du gerne med, selvom du måske egentlig synes, det var en lidt kedelig kamp, hvis det var Lyngby eller en anden hold. Så gjorde du det. Så tog du med for at hjælpe mig og for at støtte mig. Og så kan jeg nævne rigtig mange eksempler også, da vi boede sammen. Og i en periode, hvor jeg i hvert fald ved, at jeg slet ikke var ret nem at leve sammen med, eller bo sammen med, der var du virkelig bare støtten, og du var der altid for mig. Og det er det, som kendetegner dig som storebror for mig. Og det er jeg meget taknemmelig for. Så kan jeg sige noget på vegne af Hanna og jeg. Og det er, at vi har primært det sidste år til halvanden, der har vi rigtig meget i jeres selskab. Vi snakkede lige om her i dag, at vi havde en rigtig hyggelig tur sammen, hvor vi var ude og se FC Midtjylland. Da I boede i Kibæk og hjemme og få aftensmad ved jer bagefter, og det synes vi var rigtig dejligt. Og til vores bryllup igen, der var det ikke bare dig, Lars, men der var det kreative Jette, som lavede noget utroligt flot pynt og dekoreret og var bare så hjælpsom. Og jeg ved ikke, om det er Lars, der inspireret dig, eller om du bare altid har været så. Men både Lars var så hjælpsom og var der med det samme til at selv Jette, vi nærmest aldrig ikke havde mødt dig før rigtigt. Så var du bare... Så ville du bare, så ville I så gerne hjælpe, og det har altid kendetegnet dig, Lars, og det er vi glade for, Jette, at du også bidrager med. Og så vil vi bare sige, at vi synes, at at jeg kan se, Jette, hvor glad du gør Lars, og det betyder rigtig meget for mig som bror at se, at Lars er glad. Og det skal du bare have mange tak for. Jeg er sikker på, at vi passer rigtig godt sammen, og I får dejlige år i jeres dejlige hjem. Og så til sidst, så vil jeg lige nævne noget, som ligger os begge to meget på sinde, at som du sagde, Lars, så har vi ikke set så meget til hinanden på det sidste, som vi gjorde førhen. Men på trods af, at vi ikke ser så meget til hinanden, som vi gjorde førhen, så betyder det ikke, at vi holder mindre af jer. Vi holder rigtig meget af jer, og vi gerne vil rigtig meget sammen med jer. Så I skal bare vide, at det ikke er et udtryk for, at vi ikke gerne vil være sammen med jer. Vi er længere væk, og vi er ikke så meget, men vi holder stadigvæk ikke så meget af jer. Ja, det var bare det. Jamen Lars, for mig, der er du jo en dejlig storebror, og egentlig også en ven. Og vi har været på rigtig mange ture sammen, blandt andet 2 gange til Thailand, nede for varme, og ude ved poolen, og club sandwich, og det var bare fantastisk. Men du har også været min chef, og jeg kan godt sige,
En bedre chef, det får sig. Altså, jeg fik fri bil og fri telefon. Og en god løn. Så det kan man tænke. Det var ikke helt tosset. Så, jeg er rigtig glad for at arbejde for dig, og jeg er rigtig glad for, at I hjælper så meget. Og i forbindelse med vores huskøb her, så har jeg altid været der og været villig til at hjælpe. Og jeg håber, vi kan få rigtig mange gode stunder, og vi har da også begyndt at spille lidt sammen, selvom det ikke går så godt for mig og Lars, når vi spiller sequence. Men det håber jeg, at vi bliver bedre til. Og det er også bare fedt at kan blive det, og det er fedt at have fredagspartner med. Og så fra min kone skal jeg sige til Jette, hvad der sker i Forten, det bliver i Forten, og det håber hun også bliver ved, selvom vi kan få en spark. Og tak for jeres måde at være på. Ja, og så til sidst, så vil jeg selvfølgelig også sige tillykke. Ja,